Først og fremmest velkommen tilbage selvfølgelig på kanalen, og ikke mindst velkommen til det allerførste Icon. Vi skal pakke på kanalen i FC24, det bliver så vanvittigt godt. EA har selvfølgelig for faktisk en uge siden er det allerede udgivet en SBC, hvor man kunne få en pakke med en tilfældig Icon, som er max 87 i rating. Og jeg har ikke åbnet den pakke endnu. Jeg har faktisk bare siddet og ventet på at lave den her video, hvor jeg kan åbne pakken, og nu er den her altså endelig. Så, som I kan se, vi er inde på det her, og faktisk ikke nok med det, de har legit lige udgivet en anden SBC også. Netop en Hero Upgrade, også med Max Superfish. Vi har åbnet en tidligere på kanalen allerede, hvor vi fik Julie, men vi er selvfølgelig klar på at åbne endnu en også. Det bliver nok i en anden video på et tidspunkt, den her, den kan endda gentages, bro. Vi kan lave bedre tre forskellige, fuldstændig vanvittigt. Det tager vi til den tid, men for nu i hvert fald, så kan I se her, vi har nogle lidt forskellige packs. Også noget andet godt, så bare roligt. Vi har lidt sådan lidt blandet her med, okay, it is what it is, you know. En 100k pack, though. Oh yes, minimum 84 rated, det kan noget. Og så har vi selvfølgelig, ja, som I kan se, den helt store Icon player. Så det bliver lækkert, det bliver mega spændende. Jeg glæder mig sindssygt meget til at skulle lave den her video her. Og ja, det bliver ikke med nogen, hverken Foot Champions eller, Rivals Awards eller noget som helst. Jeg har ikke spillet Foot Champions den her weekend. Jeg har været væk hele weekenden i LaLandia. Come on, let's go. Derfor er vi også friske og udvildet til egentlig bare at skulle åbne en masse packs, så lad os da bare springe ud i det. Vi starter selvfølgelig lige med den her standard 5k pakke, hvor der vel basically umuligt kan være noget som helst godt i. Yep, det var trash. Lad os så blive til noget, der formentlig er en lille bitte smule sjovere. Vi tager noget spansk, en center midt. Hold on. Oh my god, god fucking damn it. Selvfølgelig det gør vi. Men man sidder lige og håber, du, det kan være rigtig godt, når du ser spansk CM fra Barca. Der ligger en Putellas, der kunne være super lækker at få. Altså lækkert, fordi hun er god i spillet, ikke fordi hun er come on boys. Det er ikke sexistisk. Nej, jeg kan den ikke lækker. Okay. Og hvad så hvis jeg går? Hun er flot. Hun er en flot kvinde. Hey, ikke noget dumt over det. Jeg føler bare, at jeg skal komme videre. Vi tager en blandet spillerpakke, hvor vi, ja, jeg skulle lige til at sige, vi får sikkert et eller andet random ass sølv og bronze. De plejer sjældent at være gode, de her pakker overhovedet. Vi tager sgu en Højlund, en Oscar Højlund, mine damer her. Han er fra 05, og det er crazy. Brother, han er fra 2005, og han er i FIFA. Det ved jeg ikke. I mean, sorry, der er sikkert mange 05'ere og yngre end der ser med derude. I kommer til at uploade det, når I bliver ældre også. Når jeg tænker en 05'er, så tænker jeg en, der går i folkeskole. What the fuck? Hold on, mine damer og herrer. Jeg er nødt til lige at afbryde jer her, for at fortælle jer ham. Den lækreste sponsor på kluden overhovedet, selvfølgelig Eneba.com, som er fast sponsor her på kanalen. De er lækre, de er dejlige, de er fantastiske, og jeg skal selvfølgelig nævne, at det her det er et betalt og sponsoreret indslag. Men det ændrer ikke på, at jeg mener, at det er en vanvittig lækker side. Hvis I ikke ved, hvad Eneba er, jamen så kig med her engang, mine damer og herrer. Det er en hjemmeside, hvor I literally kan købe alt inden for spil. Hvis I vil have, som I kan sige, have Xbox Game Pass, altså hvis I vil have noget til, hvis I har et iTunes gift card, because why not? Hvis I vil have FC Points selvfølgelig, hvis I vil have PlayStation Plus memberships, whatever, bare generelt PlayStation Network gift cards, så er det herinde, I skal finde det, de har. Ja, en masse forskellige ting. Tjek forsiden her også. Det er ligegyldigt, hvad I spiller på. Om det er PlayStation, Xbox eller computeren for den sags skyld, så kan I finde en masse lækre deals herinde. Så hvis I står og mangler et eller andet, hvad end det er, hop lige her og tjek for en god ordens skyld, fordi der er en god chance for, at I kan få en lækker deal. Og så kan jeg også garantere jer for, at det er 100% trusted. Jeg har selv handlet der flere gange, og jeg fik mine koder med det samme. Så tjek det ud. Kan stærkt anbefales. Tak til Eneba selvfølgelig for at sponsorere, men lad os selvfølgelig komme tilbage til det hele handler om. Fransk keeper den her gang. Man sidder lige og håber, det kunne have været Manjan. Det kunne have været et lille frækt på. Vi tager en Lafont i stedet for. So far har der ikke været noget overhovedet, der har været bare i nærheden af at være decent. Pulsen var kun op en enkelt gang, da jeg lige så, der var en spansk serien fra Barca. Det endte bare med at være Gavi. Så ja, vi har kun 6 pakker tilbage. Vi flyver egentlig ret hurtigt igennem dem her, men de bliver også efterhånden bedre og bedre pakkerne. Nu har vi altså 2 af de her 25k packs. Der kunne godt ligge og gemme sig et eller andet decent i. Vi tager en italiensk defensive midt. Det er en Jorginho, okay. Ja, det er stadig mærkeligt at se Jorginho. Ja, han er, altså, jeg skulle sige, det er stadig mærkeligt at se Minasan, tror jeg. Han er endda en Chelsea-trøje på sit billede, bro. Altså, come on. Stadig dog, 83-rated er det højeste, vi har kunne klare indtil videre. Den her gang dog,
Er det en enten Grealish eller Foden? Det skal vel være en af de to. Vi tager en Foden. Han er 85 rated. Officielt vores højeste pull. Stadigvæk ikke super, super godt. Ikke nogen walkout eller noget som helst. Så det er stadigvæk ikke helt deroppe, hvor det er sjovt endnu. Men vi har tre pakker liggende nu. Vi har en stjernespiller, Electrum først og fremmest. Der kan nogle gange overraske de her pakker her. Vi tager en tysk offensiv midt. Er det en Thomas Müller? Potentielt. Lad os nu lige se. Jeg skulle lige til at sige, vi kan også tage en Magul. Åh, hun er også bare, okay. Hun er så også bare 7 fish rated, selvfølgelig. Men vi tager en 7 fish rated. Og så fordi, som sagt, jeg sad lige og tænkte sådan, åh, så er det ikke Thomas Müller, du ved. Men han er vel, han er overhovedet 7 fish rated. Det har jeg ikke styr på længere. Det føler jeg bare, der har været hvert FIFA sådan de sidste 10 år. Men vi tager en 7 fish rated. Rimelig decent. Men der lå ikke rigtig noget godt i, udover det. Men stadig. Det, okay, bedste pull so far. Det må gerne fortsætte det her. Ser også lidt bedre ud nu. Vi har den her premium jumbo guldspiller. 24 spillere. Minimum 1 af 83 plus. Det kunne godt gå hen og blive lidt spændende. Vi tager en Martin Ødegaard lige det er det faktisk. Og han er jo selvfølgelig... Jeg tænkte lige meget kort, han var Centurion. Men ja, det er jo en SBC. Goddammit. Goddammit. Det er faktisk også et decent corners SBC. Men jeg blev lige meget kort excited. Fordi jeg rent faktisk tænkte... at vi havde pakket det. Det er selvfølgelig en SBC. Goddammit, vi kan smide med i SBC'en for at få ham dog, for det er faktisk et virkelig godt kort. Og speaking of Centurions, vi tager sgu en anden. Vi tager en anden nordmand i samme pakke. Ryerson, som har et... I guess it all right kort. Ikke lige frem det vildeste. Men vi tager det. Det er faktisk decent. Vi kan ikke handle pakken dog. Lidt et L. Jesus Christ, der er mange spillere dog. Men det er stadig ikke helt dumt. 7 fish rated. Tager en 4 fish rated Centurion. I'll take it. Så er vi altså kun nede på to pakker tilbage. En 100k pack. Minimum 1 spiller, der er 4 rated. Og den kan desværre ikke handles. Men stadigvæk. Potentielt noget spændende, der ligger i. Lad os åbne for den, og lad os se, hvad der dukker op her. Noget polsk målmand, det ligner en Szczesny. Det er det også. Okay. Spørgsmålet er, om han er main walker, eller der kommer en til. Det kunne det ikke ligne. Jeg skulle lige sige, det kunne godt ligne at komme en, det gjorde der ikke. Der kommer ikke nogen anden walkout. Okay. Stadig en Texas Fish rated, og vi kan jo stadig blive overrasket. Vi så før, så var der bare en Fish rated Centurion, som måske EA. Okay, det var meget skuffende. Nå, mine damer og herrer, så er det jo også blevet tid til the main event. 12 seconds later. Oh my god, jeg har fuldstændig glemt det. Vi har sgu da Rivals Rewards. Jeg har legit fucking Rivals Rewards. Oh my god. Jeg har fuldstændig glemt, at jeg havde Rivals Rewards, bro. Jeg nåede de der 7 wins i 4. division, så der er jo rimelig gode pakker endda, jeg kan få her. Hvis man skal tage tradable, så er dem, de her muligheder her. Bro, det havde fuldstændig lykkelig glemt. Oh my god, hvad gør jeg her? Det værste er, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad jeg gør. Den der 1000 coins skulle også bare være lækkert. Oh man, men jeg kan også handle de her pakker her. Fuck it, vi skal have content, mine damer og herrer. Vi tager den her, kom ind med det. Også fordi der er en masse SBC's, der skal laves. Så stik os bare nogle non-tradable packs. Det er så fint. Bro, det gør lige hele videoen mere hype. Og det er sjovt også low-key. Jeg var også overrasket over, da jeg begyndte videoen med, at jeg ikke havde flere pakker. Men det skulle da klart, at jeg ikke har claimet mine Rivals Rewards. Nå, men lad os se, kom. Masser af packs. Bliv ved. Vi tager en tysk offensiv midtbane igen. Okay, den her gang var det så ikke så godt at sætte ud til. Det var, okay. Var det en fejl at tage? Untradable? Vi får se. Vi tager en inform, dog. Nice. Ikke dårligt. Ellers er der noget spændende. Der er ikke noget mere spændende. Vi prøver at mixe det op her en gang, så vi tager den her megapakke med sjældne kort nu. Hele 30 kort. Vi tager en fransk højre wing. Surely. Det skal være. Jeg troede seriøst, at det var Ousmane Dembélé. Jeg troede, det er det æste, der var Ousmane. Er han overhovedet højre wing? Det ved jeg ikke engang, om han er. Og bro, han er legit højre wing. No fucking way. Jeg havde fuldstændig glemt, at de selvfølgelig også har et kvindehold. Fucking hell. Og så havde jeg også været endnu mere. Jeg vil også sige, hvis jeg så havde fået Ousmane Dembélé, så havde jeg selvfølgelig så bare været pissed over, at det ikke var tradable, så jeg faktisk kunne sælge ham, for jeg havde ikke tænkt mig at bruge ham. Oh my day. Jeg troede lige, det var sindssygt. Sådan skulle det ikke være. Well, det var sgu det højeste pushen, jeg havde været op på so far i den her video her, så lad os da se, om det kan blive lidt mere spændende her. En belgisk angriber. Er det en lagaga? Det er da selvfølgelig en lagaga. Hold nu kæft. Okay, EA, nu har de også bare, altså nu har de bare lagt mig flat ned, og nu står de bare pisser op. De står bare pisser på mig, lige pt. EA. Hvad er det, jeg ved til det her, altså? Det skal jeg bare ikke bede om, der. Sidste pakke med dem her, inden vi går ind
til den helt store. Så lad os åbne den, og lad os se, om vi ikke bare lige kunne få et eller andet. Please, fuck off, bro. Hvad skal der til, for at jeg bare for en gang skulle kunne få et eller andet godt? Jeg troede igen lige, at det var Van Dijk. Hvis det der havde været Van Dijk, jeg havde været fuldstændig der på køret, for han er med længder den mest absurde spiller at spille overfor. Hver gang jeg møder Van Dijk, så ved jeg bare, at jeg kan lige så godt bare pakke sammen på forhånd. Altså, han har allerede lukket alt ned i det forsvar der. Og igen så, ja, jeg bliver tydeligvis reddet lidt smule fornemt med, tror jeg. Men så kan vi altså heller ikke trække den ud længere. I'm sorry, at det skulle... Bro, jeg skulle have siddet her for 5 minutter siden, og åbnet den, men here we are. En icon spiller max 7 officiel. Jeg aner ikke engang, hvad sådan der er godt at få her. Men der er jo opvist noget, der kunne være rimelig interessant. Noget, der også er bedre end noget andet, kan man sige. Men om ikke andet, lad os hoppe ud i det. Lad os se, hvad det bliver til. Først og fremmest får vi hollandsk angriber. Okay. Hvad kan det være? Vi tager en Kluivert. Jeg er meget i tvivl om, det er godt. Well, jeg sidder på footbin, og han går for 70k. Jeg vil også indrømme, kortet det ser ikke vanvittigt godt ud. Det er faktisk utroligt skidt. Det var meget skuffende. Jeg ved, et eller andet sted, det er ikke engang, fordi jeg er sådan super skuffet, fordi jeg ved ikke, hvad havde været bedre. Jeg ved ikke rigtig, hvad der var godt, men det er ikke ligefrem noget sindssygt godt kort. Er det bedre end Callum Wilson? Det tvivler jeg faktisk stærkt på, det er. Så kommer jeg overhovedet til at bruge ham? Det må vi se på. Kommer jeg til at smide ham ind i en SBC? Det kunne jeg sagtens finde på at gøre på et tidspunkt. Meget skidt. Meget skuffende. Men som en klog mand engang sagde, the game's the game. Og med de vise ord vil jeg også lukke af for den her video, mine damer og herrer. Det var langt fra nogen succesfuld pack opening, men vi kom der igennem det, og vi fik en masse lækkert foder og så videre, så forhåbentlig kunne der være en lille frække video gennem til jer. Det lød meget forkert. Det prøver jeg lige at sige igen. Der kunne godt komme en potentielt spændende video ud, hvor jeg for eksempel laver den der hero pack. Det er så stay tuned for det, hvis I kunne tænke jer at følge med i den video, og endnu ikke har trykket på subscribe-knappen, så hop ned og gør det, og tryk eventuelt også på klokken, så får I lige en lille lækker besked, hvor der står, Ayo, Kraus has just uploaded this video. Go and check it out. Because it's nice. Yeah. Ja, jeg tror bare, vi har forladt den der. Tak for at alle sammen. Kæmpe fornøjelse. Smid like, hvis du tænker at se mere af det her. Og andet kan sige, end vi ses i næste video. Peace out.